Ja, hvad håber du, der bliver trukket? Karoline? Hvad håber du? Hvad håber I, der bliver trukket? Geografi og statistik. Alt andet historie. Ej, samfundsfag eller skriftlig. Samfundsfag, geografi, tak. Hvad håber I, der bliver trukket? Ikke fucking tysk eller noget. Tysk? Ikke noget bag, hvor vi har det. Engelsk, geografi. Engelsk. Engelsk eller noget. Ikke noget, hvor vi har Morten. Hvad skal der trækkes? Engelsk. Hvad skal der trækkes? Skriftlig engelsk og... Skal der trækkes? Geografi. Hvad skal der trækkes? Engelsk, skriftlig. Jeg ved det ikke. Engelsk, skriftlig og biologi. Hvad skal der trækkes? Geografi. Engelsk, skriftlig. Biologi. Geografi eller biologi? Hvad skal der trækkes? Jeg ved ikke. Tysk og geografi. Hvad skal der trækkes? Ikke tysk, ikke tysk. Hvad skal der trækkes? Hvad skal der trækkes? Tysk. Hvad skal der trækkes? Tysk. Tysk. Så får jeg fri. Hvad skal der trækkes? Hvad skal der trækkes? Geografi. Hvad skal der trækkes? Ja, det er helt sikkert. Hvad skal der trækkes? Hvad skal der trækkes? Hvad skal der trækkes? Engelsk. Hvad skal der trækkes? Hvad skal der trækkes? Skriftligt. kunne finde ud af, hvad det egentlig er, I skal op i. Og jeg ved godt, at det er for jer ligegyldigt. Altså, det betyder ikke noget, at vi skal op i geografi eller historie. Nå, så er det lige tysk jo. Men det kommer jo det kommer ud på et, om det er det ene eller det andet. Ja, der er nogen, der har hænderne op, når vi siger tysk. Ja. Og jeg kan afsløre, at sidste år var der ikke nogen, der skulle op i tysk. Men der er også nogen, I skal op i. Og problemet er så, at man har haft undervisning i alle de år, du har haft fagene i, og så er der noget, der bliver trukket ud til sidst. Det er så en rigtig spændende ting, det der med, at man kan så få lov til at komme op i til sidst. Og det kommer så af, at der er noget, der hedder udtræksfag, og de har inddelt i 2 blokke. Vi kan se heroppe, der er engelsk, kristendom, historie, samfundsfag, tysk og fransk i den humanistiske, og nede i den naturfaglige, der er kun 2. Der er biologi og geografi, og I skal have 1 på hver. Og det får I også. Det får I nemlig nu. Sjældent er der blevet jublet så meget i gymnastiksalen. Inden vi går herfra, så skal I nok lige få en oversigt over, hvornår I skal op i de der forskellige. I sidder der. Og I glæder jer også til. Det første fag kommer nu fra den humanistiske blok. Den ser sådan her ud. Jubel var faktisk større end det tysk. Måske var det ikke jubel. Den anden fag, det er her. Biologi. Det var så forholdsvis behersket jubel, der var der. Men det er så årsagen til, hvis I kigger på den her, at de skal op i en mundtlig mindre end de andre skal. Det kan I se, når vi kommer til oversigten. I kan se, hvor sidder I? I sidder noget spredt. I kommer her, og da I får først den humanistiske dag. Skal I se her? Sådan ser jeg sådan. Altså det ved jeg ikke, om man skal tolke som, det var bare det, eller det var ikke slemt, eller det var helt rigtig godt. Og der er der
Wow, der. Samfundsfag i hvert fald til jer, og så den naturfaglige, den kommer her. Ja! Og så er der lidt noget over det. Sådan ser jeres prøver ud, og nu skal I prøve at se, hvordan de er fordelt hen over den periode, hvor I skal op. Og på oven, der står 9. A i nummer 2 blok, 9.